Hej YouTube. Hej YouTube. Hvad hedder det? Vi vil lige tage en mission. Og se om vi kan komme mod nogen. Det gik da egentlig hurtigt. En star og en ansigt. Lad os spille mod en af dem. Indtækken her er sådan okay. Ja. Nu er der også, der skal break ind. Vi tager hver sin vej, eller hvad? Nej, du kommer her nu. Jeg har brug for dig. Min bil den brænder. Og så kommer de begge to bagfra. Nej. Skal jeg bare løbe over? Nej. Skal jeg løbe over til Teambase? Nej, du skal bare til enemy. Har de den? Nej, men de er tæt på. Nu har de den. Jeg stormer. Jeg er dræbt. Men ham den anden han kom. Og ham den anden han skyder mig, så jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Og det er godt. Jeg kommer gående med kassen. Ja, jeg kommer. Pas på. Kør! Vi kører udenom. Lol. Han kan ikke ramme. Ham der er cool, han er sur. Hvorfor? Han... Det ved jeg ikke, han skrev bare en... Han skrev en hel med. Fedt nok. Ja. Knap så fedt, at de så efter os. Og vi rammer os på skide lang afstand. Ja, men stadigvæk, de skader næsten ikke og en skid. Og ud. Ind og kæft dig. Så kom væk. Død. Nej, jeg løb bare ind i flammerne. Sådan, jeg har bot. Døde du? Ja, Okay. Jeg går bare ind med den nu. jeg satte mig i bilen, så de ikke kunne køre med den. Jeg tror, jeg bliver skudt i ryggen. Jamen, jeg er klar lige om lidt. Bliver jeg skudt efter? Ja. Var han snart død? Sådan, nu er jeg allerede ved at aflevere. Så. Det går da egentlig meget godt. Ja.
Det er bedre, hvis Hvad du så? er derinde. Hvad så hvis de kommer bagfra? Altså bag dig? Altså, Det der tror jeg kommer. ikke, de gør. Tak, tak. Au. Pas nu på. En gang der en fucking idiot. Jeg er ikke ind foran mig lige der, hvor jeg skyder. De har taget den. Nej, det mener du bare ikke. Jeg skød bilen, det var mega vigtigt. Og så blev jeg skudt bagfra. Bare dræbt ham eller hvad? Ja. Nå, men der er en lige der. Der er en, der stormer. Han har lige kastet en granat, du må nok hellere på. Eller vi kan vælge den. Hej, det var alt for denne gang. Farvel, YouTube.